Hej. I dag vil Vi har lige lavet en ny kanal på YouTube, så i den her kanal, der vil vi lave korttricks og Rubik's Cube og sådan noget. Ja, og så nu vil vi så lige vise jer et ret fedt trick, som der egentlig ikke har noget setup. Det er ret nemt, egentlig. Jeg kan lige først prøve at vise det. Ja, vi blander lige kortene. Ups, undskyld. Ja. Ja, vi tager sådan set bare en tredjedel her. Vender om, tager vi en tredjedel til. Så vender vi om. Så kører vi sådan set bare ud her. Ja, det ved jeg ikke om vi gør. Jo, det gør vi. Kører vi ud her. Så er der nogle af kortene, der er vendt sig om, og nogle der ikke er. Så det første kort, som der ikke er vendt sig om, det er så det her kort. Det tror jeg er en konge. Tror du også det? Det tror jeg, du har ret i. Ja. Ja, det var det. Så gør det igen. Tredjedel til. Vinder. Kører rundt. Så det her, ikke? Det tror jeg er en 8. Det tror jeg også, du har ret i. Ja. Skal vi se igen? Ja, en 8. Ja, det trick her, det er egentlig super fedt, når man først kan det. Du kan lave den på alle, altså. Det er også mega nemt. Ja, det er helt vildt nemt. Det du egentlig bare skal bruge, eller mangler, det er bare, at du skal vide det øverste kort. Og det kan man for eksempel lave ved, at du ribbelblander den sådan her. Altså så øverste kort. Så lige når du lige lægger den første ned, kan du sådan se, ups, det er en, det er en konge, det er en klør konge. Så ribbelblander du bare. Det skal gerne ske sådan hurtigt, som du ikke sådan, så publikum ikke genkender det. Men ja. Så nu skal du bare huske på denne her klør kongen. Og hvis du kan det øverste kort, så kan du faktisk løse tricket bare ved at gøre det, som vi lige gjorde. Ja. Du har taget en tredjedel, vender rundt, og så en tredjedel til, vender rundt. Kører du bare videre hen. Og så, det her ikke, det er egentlig også, det her det er jo egentlig det øverste kort, som vi, det er sådan bare, når man sådan vender kortene om. Så det her, det er en klør konge. Ja. Og ja. Så når man lige har fundet et kort, så skal du bare huske det sidste kort, som sådan som viser sig, kan man kalde det. For det er jo den her Jardini, som sådan bliver øverst nu. Ja, det var sådan det, ikke? Jeg skal lige prøve. Så nu er det øverste kort jo Jardini, og det må tilskuerne så ikke vide. Kører du sådan hen, tredjedel, kører du op. Så tager du det her kort her, tager sådan det kort her, det er så en 9'er. Ja. Og til sidst, så kan du bare få publikum til at gøre det. Det er bare super fedt, det trick her. Ja, det var vi selv for denne gang. Ja. Håber I kan lide det. Ja, hej hej. Hej hej.